mit navn er Stine. Jeg kontaktede Michael, da jeg i starten af vores slutspil mærkede en stærk smerte i min læg, en spænding i min læg. Jeg har tidligere haft en fibersprængning i lægen, og det var den, jeg mærkede, synes var på vej tilbage igen. Jeg kontakter Michael, og han sætter mig i gang i en intensiv akupunkturbehandling. Jeg får en behandling om dagen i 5 dage i træk. Spiller kampe på den kort efter og viser sig, at det går strygende og er stort set smertefri hele kampen igennem. Jeg får yderligere en behandling, ligeledes samme behandling som tidligere, og er så godt som smertefri og er nu klar til at spille resten af slutspillet. Så står der nogen i samme situation som mig, kan jeg klart anbefale Michael i krop og terapi, som ligger i Nøvling. Helt sikkert en klart anbefaling.